Jeg ventede jer. Jeg ved alt, hvad der er sket, og alt, hvad der vil ske. Jeg er mimer, og dette er min brønd. Brønden for vand fra visdomskilde. Jeg vogtede førhen kilden og lod nogen komme til det. Men jeg drak selv af kilden. Derfor vil jeg alt, hvad der er sket, og alt, hvad der vil ske. Derfor vil jeg, at hvis, og kun hvis I nu står med en hjelm i hånden, så skal I gå ind i det mørke rum bagved jer. Derinde vil I finde en stor sten med magiske runder, hvorpå I, i den rigtige rækkefølge, skal trykke på netop de runder, der danner navnet Kugi.